Okay, Ghostbusters! Så fang den han har en mas. Er du også et spøgelse? Hej ven, er du også et spøgelse? Skynd os væk, ven! Vi skal flyve væk fra Ghostbusters. Eller Ghostbusteren. Han kan fange os. Nej, nej, nej! Nej. Nu er jeg Ghostbusters! Tæt! Du er ikke inde i byen. Tæt! Nej, men du bruger virkelig meget fly. Man må ikke bruge speed. Han... Jo, han har. Men det må man jo ikke, for ellers bliver det ikke til noget. Ja. Ja, men jeg er ved at destruere det snart. Nu bruger jeg en træøkse. Hvorfor er en træøkse af dig? Ikke for mig. Fordi man skal lade med at bruge speed 10. Hvad er det, jeg ikke forstår? Ja. Og snart sætter... Hey, lad os høre rigtig sejt. Hey, snart sætter jeg Justin Bieber på. Beep. Er det ikke lidt ondt? Hey, folk ikke her, nu er jeg i et chance spil. Prøv at tage noget væk fra dig. Nu er du usynlig. Jo, jeg gør. Jeg kan bare se på det der OR. Og jeg vil sige, jeg er YouTube. Ja, men YouTube, hvis I vil gerne joine serveren, så bare kom. Og hvad har I at sige til YouTube, at de skal joine den? Ja, der er masser og masser drop. Nogle gange hver dag. Hvad? Alice! Nej, I skal bande ham, han er pisse irriterende. Ja, men ved du, hvorfor han bliver bandet? Nå. Men vi ses, YouTube. Bye bye.